også hjem. Det er en god idé at blive ved med det, der hvor det kan lade sig gøre. Men vi vil også gå i dialog med både lønmodtagere og erhvervsorganisationer om, hvordan privatansatte, der lige nu arbejder hjemmefra, kan møde på arbejde igen, forudsat at det foregår fuldt sundhedsfagligt forsvarligt. Åbningen af institutioner og skoler for de mindste betyder, at der er nogle flere forældre. Jeg har fået en kæmpe vips ind. Irriterende. Det har vi alle brug for, fordi der er mange opgaver. Jeg bliver nødt til at åbne min altan, da jeg har en kæmpe vips. Vuggestuer og børnehaver ikke kan holde så meget afstand som vi andre. Og jeg forstår godt, at der vil være både forældre og pædagoger og skolelærer, som kan være bekymrede for at blive smittet. Og derfor vil der gælde en række sundhedsfaglige regler, når åbningen skal tilrettelægges lokalt. Børn og voksne skal være ude, så meget det overhovedet kan lade sig gøre. Indenfor skal der være mere afstand mellem børnene. Der skal gøres grundigere rent, og er børn og voksne det mindste syge, så skal man blive hjemme. Rammerne for det her og hygiejnen skal være på plads, før den enkelte skole og institution kan åbne op. Og præcis hvordan genåbningen vil være på jeres skole og jeres institution, skal sundhedsmyndighederne, kommunerne, lederne og medarbejderne nu finde ud af i fællesskab. Det er jer, der konkret nu skal løfte en rigtig stor opgave på kort tid. Det bliver svært, men vi har meget stor tillid til jer, og jeg vil bede alle andre om at udvise både tålmodighed og forståelse. Og vide, at når vuggestuen og skolen åbner op, så er der ikke noget, der er, som det var før corona. Der er i det hele taget meget, der ikke bliver som før. Hverdagen kommer ikke tilbage i vores samfund foreløbig, og vi skal leve med mange restriktioner mange måneder endnu. Og vi skal måske for altid vende os til at omgås hinanden på nye måder. Det vi er blevet gode til nu med at vaske hænder, hoste i ærmet og blive hjemme, hvis vi er det mindste syge, det skal vi blive ved med. Og budskabet fra myndighederne er klart. Hvis vi skal være helt sikre på, at vi kan blive ved med at have sygdommen under kontrol, før vi åbner yes. op. Jeg ved ikke, hvad der bliver den kæmpe vips. Så skal vi blive ved med at passe særligt godt på de ældre og de sårbare grupper. Og eksperterne skal... Men nu har jeg åbnet mine altandør her. ...kommer til at have af betydning for coronaen har forsinkelse. Forudsætningen for, at vi kan åbne et sted nu, er, at vi til gengæld må forlænge lukningen af Danmark andre steder. Jeg har åbnet altandøren her, så den der kæmpe bi og vips, det kan se lyset at komme ud her. 10. maj. Vi må maksimalt stadigvæk være 10 personer samlet på et sted. Grænserne vil fortsat være lukket, så vi skærmer os. Yes, jeg vil ikke bare tilbage i sengen. Det er for lang tid for mig at bare sidde her. Og se på, hvordan vi kan minimere yes, den risiko, at tage mega langt. Når folk rejser til Danmark for at arbejde. Og de skærpede rejsevejledninger til resten af verden forlænges tilsvarende. Alle I elever fra 6. til 10. klassetrin, I skal stadig gå i skole hjemmefra. Det gælder også forløbigt frem til 10. maj. Det kommer også til at gælde for efterskolerne og for de frie fagskoler. Og der bliver desværre ingen afsluttende eksamener i folkeskolen i år. For dem, der skulle have været til eksamen ved den seneste årskarakter, blev gjort til prøvekarakteren. Jeg ved godt, det for mange er en trist besked, for rigtig mange unge ønsker sig selvfølgelig en almindelig afslutning på skoleåret. Og i øvrigt på en lang skoletid. I unge, der står over for at afslutte en ungdomsuddannelse, det kan være på HF, det kan være på erhvervsskolen, på gymnasiet eller på sundhedsuddannelserne. Regeringens forslag er, at I skal have lov til at gå til en eksamen på en anden og begrænset måde.
de videregående uddannelser, kirker, biblioteker, foreningslivet, biografer, alt det, der er lukket i dag, det vil stadigvæk være lukket. Det samme gælder for storcentrene. Og jeg ved godt, det her er en hård tid, blandt andet for de små erhvervsdrivende, som frisører, massører, caféer, barer, restauranter og andre steder, hvor den tætte kontakt ikke kan undgås. I vil heller ikke kunne åbne nu. Men hvis vi lykkes med den her allerførste fase af åbningen, så vil det være en prioritet for os at se på, om ikke det kan lade sig gøre og lempe restriktionerne for nogle af jer ved den næste fase. Det her siger jeg også som en besked til bankerne. Mange af jer har taget ansvar i den her situation. Givet en kassekredit, aflyst udbytter. Tak for det. Men det gælder ikke for alle. Og der er for mange eksempler på små erhvervsdrivende, som har svært ved at få den nødvendige kredit, eller som bliver budt på nogle alt for høje renter. Den går ikke i den her situation. En ting er kredit i banken, noget andet er huslejen. Og også her har vi brug for noget hjælpsomhed. Og derfor en direkte appel til de store udlejningsvirksomheder om, at I også udviser samfundssind. Udskyd huslejerne. Og vi borgere, vi må prøve at gøre, hvad vi kan for at hjælpe de lokale butikker og virksomheder, der hvor vi bor og er. Hvis du har overskud til det, overvej at købe noget takeaway, måske et gavekort, hjælp med at holde hjulene i gang lokalt. Kun ved en fælles indsats kan vi afbøde nogle af de alvorlige konsekvenser, der er for lønmodtagerne og erhvervslivet. Og til alle jer, der har arbejdet hårdt med at planlægge festivaler, markeder og andre store begivenheder hen over sommeren, har jeg desværre også en alvorlig melding. Forbuddet mod de store forsamlinger fastholdes til og med august. Jeg ved, det er en træls besked at få. Ja, så er det slut på Roskilde Festival. Der har slidt og slæbt for at få de her fantastiske arrangementer på benene. Arrangementer, hvor danskerne jo normalvis samles, glædes og nyder livet. Vi kigger nu på, om hjælpepakkerne dækker bredt nok, også i forhold til jer. Folketinget har allerede vedtaget historiske hjælpepakker. Jeg ligger her. Jeg kan ikke holde til at sidde her i time. Jeg er sådan en ældre mand. Jeg er også træt. Jeg har cola her. Og jeg lige spist. Jeg er træt. Jeg er en træt gammel YouTuber. Og alle gode forslag er velkommen. Venstre har for eksempel foreslået, at de virksomheder, der lige nu får penge af statskassen, samtidig forpligtes til ikke at udbetale udbytte til deres aktionærer. Det er et godt forslag. Men uanset hvor meget vi gør i Danmark, så har det og så får det en kæmpe stor betydning. Hvad der sker. Jeg har fået en kæmpe stor bi eller vipse. Jeg ved ikke, hvor den blev, men jeg kan ikke høre den. Og nu har jeg min altandør åben her. Under finanskrisen. Men jeg tror ikke, den er ude. Og nu har jeg lukket døren til soveværelse, så håber jeg ikke, den er derinde. Direkte af vores eksport til andre lande. Og når resten af verden lukker ned, så rammer det Danmark hårdt. Men alt det, vi selv kan gøre, det skal vi gøre. Når vi nu kan begynde en forsigtig åbning, så skyldes det også, at myndighederne har udvidet omfanget af test markant, så vi kan følge udviklingen tættere og reagere hurtigere. Det er myndighederne og plan at teste endnu flere, blandt andet personalet, der står i frontlinjen, så vi ved, hvem der kan komme på arbejde. Flere tests skal i fremtiden også afklare, hvem der har haft sygdommen, for at finde ud af, hvor mange der er blevet immune. Det vil også hjælpe på, at flere kan få lov til for eksempel at besøge den svage pårørende. Og I, der kæmper i frontlinjen, hvad enten det er på ældreområdet, på socialområdet eller inden for sundheden, I skal selvfølgelig have det rette udstyr. Og det er et problem, at alle ikke kan få det nu. Der arbejdes hårdt på at skaffe flere masker og andre værnemidler, som
vi både mangler i Danmark, men også i mange andre lande. Jeg har i dag orienteret Folketingets partier om den åbningsplan, som regeringen har tilrettelagt på baggrund af myndighedernes anbefaling. Og samtidig har jeg aftalt med Folketingets partier, at vi indleder nogle forhandlinger i 5 spor. Nogle af dem er allerede i gang. Om hjælp til kultur- og foreningslivet, om indsatsen i forhold til socialt udsatte og dem, der arbejder med dem, om eksamenerne og deres præcise tilrettelæggelse på ungdomsuddannelserne, om sundhedsvæsenet og de pukler, der desværre opstår, og ikke mindst om at forbedre og udvide de økonomiske hjælpepakker. En åbning af Danmark vil ske samtidig med, at sygdommen stadigvæk raser. Og vi vil se ind i det paradoks, at stadig flere danskere vil blive smittet, flere vil blive indlagt, og flere vil desværre også dø. Alt det her indtil der bliver fundet en effektiv behandling eller vaccine. Og indtil den dag måtte oprinde, så skal vi i Danmark gøre, hvad vi kan for at blive på den grønne kurve. Finde balancen, så sundhedsvæsenet kan blive ved med at følge med, og så Danmark kan komme godt igennem. Den grønne kurve er, som I ved, ikke lige så stejl som den røde kurve. Men det er stadig en kurve, vi skal igennem. Og derfor vil jeg slutte af med at sige... Vi sidder på mit kamerastativ. Oh. Alt det, jeg har sagt... Kan jeg ikke finde det? Sidder på mit stativ lige foran mig her. Og det er stadig kun en mulighed. Det kan jeg filme med mit andet kamera. For det er op til hver enkelt af os. Dig og mig og alle de andre. Om det, der er sagt i dag, overhovedet skal blive til virkelighed. Og det bliver kun til virkelighed, hvis alle danskere bliver ved med at passe både godt på de andre og på sig selv i den her coronatid. Da vi lukkede Danmark ned, der sagde vi fra regeringen, at vi hellere vil gå et skridt for langt end et skridt for kort. Du er ikke for tæt på. Når vi nu skal tale af Mette Frederiksen her, åbne Danmark op. Så vi har fået en stor vips i lejlighed, og tænk på, hvor den blev af. Jeg har min dør åben her. Alt afhænger af yes, din den sidder altså lige der, så det er godt, at jeg ikke lige tog fat på min hånd. Jeg ved ikke, hvad vi lige skal gøre ved den. Hen over påsken, men også i tiden efter. Og det gælder alle steder, privat og offentligt i vores samfund. Den er kæmpestore. Vi er nødt til at stå sammen med hinanden om at holde afstand. Det galt, da vi lukkede. Det gælder også nu, hvor vi forsigtigt skal begynde at åbne op. Vi har ikke selv valgt coronaen, men vi vælger selv vores modsvar. Det er det, det hele handler om. Og med de her ord vil jeg gerne give ordet videre i første omgang til sundhedsministeren. Værsgo. Tak for det. Lige nu i vores sundhedsvæsen, der har vi 108 patienter smittet med coronavirus, som bliver holdt i live af en respirator. Det kan jo kun ske, fordi sundhedsvæsenet har været igennem en enorm omstilling. Vores sygeplejersker er blevet omskolet. Vi har sat telte op, så vi kan gennemføre test. Vi har oprettet særlige covid-afdelinger. Og i alt 1.322 patienter er eller har været indlagt med coronavirus indtil nu. Det tal vil stige. Men vi kan også se, at antallet af indlæggelser nu er begyndt at stabilisere sig. Vi ligger altså stadig inden for den grønne kurve. Samtidig udnytter vi... Nu har jeg en nyt i øret her. ...og blive klogere på den her virus. Nej, jeg kan ikke lige vipse. ...vi siger nu, at man i gennemsnit er indlagt på... Den er meget, nu går den op i min linse her. ...uger. Nu må jeg ærligt at sige, det er længere tid, end hvad vi først antog. Og det viser, at vi hele tiden skal være klar til at tilpasse sundhedsvæsenet. Vi ved en ting, der er med sikkerhed, og det er, at danskernes adfærd er helt afgørende for den udvikling, vi ser. Og derfor handler det om at blive ved med at vaske hænder grundigt mange gange om dagen. Jeg ved ikke, hvorfor den vips er så interesseret i mine kæmper. Undlad at mødes mange mennesker sammen. Som en del af den her gradvise og forsigtige kontrollerede genåbning, bliver der arbejdet på en app, en frivillig app. Lad os komme masken.
som skal hjælpe os alle sammen til at være bedre til at være opmærksom på det her med at holde afstand til hinanden. Det er den. Indtil nu har jeg talt som sundhedsminister, vil lige også gå lige på ord som ældre minister, fordi på vores sådan i vores ældre pleje, der gør vi alt, hvad vi overhovedet kan. Så farvel, lille Vets. Det er derfor, vi har lavet besøgsrestriktioner. Derfor har vores personale ændret arbejdsgangen. Jeg har haft en kæmpe vips, den ligger hernede. Og sikre